Hej og velkommen alle sammen til dele 2 øl. Og vi sidder med vand igen. Det kommer vi nærmere ind på lige om lidt. Hvorfor? Vi har været så heldige at få Jeppe Knudsen i studiet. Hej Jeppe, velkommen til. Hej og tak. Super fedt. Vi kan se her, at du har noget med værftet at gøre. Det er nok der, vi flest af os kender dig fra. Ja. Og vi skal lige hyggesnakke lidt omkring lidt fitness. Lidt, måske nogle ting, der kan være lidt svære at høre. Måske nogle ting, der er gode at høre. Jeg synes bare, vi skal stille og roligt træde i gang med den. Hvad siger du, Jimmy? Ja, lad os da gøre det. Lad os gøre det. Skal vi ikke lige starte med en præsentation? Jo. Jeppe. Hvem er du, og hvad er værftet? Jamen, jeg hedder Jeppe, som sagt, og tak for invitationen og den fine intro. Jeg driver til dagligt værftet Funktionel Fitness her i Haderslev, og det er, ja, som navnet indikerer, så er det Funktionel Fitness. Det er et træningscenter, hvor vi laver personlig træning, holdtræning. Folk har mulighed for at komme og træne selv. Crossforledning, alle de her ting her, der sådan typisk relaterer sig til fitness. Ikke sådan den klassiske konventionelle, jeg køber adgang til et træningscenter sted. Det er ikke så meget det, vi laver. Vi kan bedre lige sådan rent faktisk at kigge på individet og sige, jamen, hvad er der egentlig behov for at vi kan hjælpe dem bedst muligt. Så det er sådan det, vi laver i grove træk. Og jeg er 31 år gammel. Jeg har en kæreste, som jeg bor med her i Haderslev. Og ja, så startede min egen fitnessrejse med rimelig svær overvægt, da jeg var omkring 17-18 år. Efter at have gamet i mange år, og egentlig bare været rimelig ligeglad med det hele. Så vågnede jeg sådan lidt op en dag, jeg kunne mærke, at det gad jeg ikke længere. Så var jeg igennem et kæmpestort og ret aggressivt vægttab, og kan derfor også godt relatere til mange af de følelser, de tanker, bekymringer og bevisninger, og det som vores klienter og medlemmer, de kommer med igennem tiden. Ja, så begyndte jeg at styrketræne og gå sådan lidt mere en bodybuilding-agtig vej, fordi det var bare det, man gjorde i det træningscenter, jeg var i. Så det var bare sådan en naturlig progression på grund af det miljø, jeg var i, uden jeg sådan tænkte videre over det. Ja. Og ja, jeg kunne mærke, at da jeg sådan skulle til at starte i forsvaret, det gjorde jeg tilbage i 2015, så var det ikke den ideelle måde at træne på. Jeg var sådan rimelig buff på det tidspunkt, hvor jeg startede der, og kunne ikke bevæge mig ret godt, og havde virkelig dårlig kondi. Der gik det sådan virkelig op for mig, at ja, jeg var faktisk ikke super interesseret i at blive større, fordi jeg havde det ikke ret godt, sov ikke godt om natten, og havde ondt mange steder hele tiden, og ja, hormoner, der var ude af balance og så videre. Og der begyndte jeg sådan at få lidt mere øjnene op for det funktionelle univers. CrossFit er der også nogen, der vil kalde det, med sine fordele og ulemper. Og siden da, så har det bare været den måde, jeg sådan har trænet på, og tænkt mere i retning af, hvad kan min krop rent faktisk, i stedet for kun, hvordan den ser ud. Så det er sådan den lynhurtige, vil jeg sige, også i forhold til min træningsrejse. Ja, super fedt. Selve værftet derovre, I lige få en ny adresse? Ja. Samme hus, den anden side? Samme hus. Kan du lige sådan du var lige hurtigt inde på det, kan du lige fortælle lidt mere, hvad er det, centret tilbyder? Jamen, centret det tilbyder holdtræning, personlig træning, kostvejledning. Vi giver også muligheden for, at folk kan komme og træne deres egen træning, og så leverer vi faktisk et program til dem også i vores app, så folk har en struktur at følge, hvis ikke de ved, hvad de skal. Og det er den generelle holdstruktur, vi også følger altså på holdene. Så hvis nu holdene de en eller anden dag ikke passer helt vildt godt i kalenderen, jamen, så har man stadigvæk mulighed for at tilgå den træning, sådan at vi kan fjerne nogle af de tilfældigheder, der nogle gange kan være i spil, og kan være en af de barrierer, der gør, at folk de ikke får trænet. Og der har man faktisk også mulighed for at tilgå sådan et videokartotek, så man kan se videoer af øvelserne og så videre, så vi prøver at gøre det så nemt for folk at starte som muligt. Og ja, måden man kommer i gang på, er måske sådan lidt anderledes i forhold til, hvad man normalt vil gøre i fitnesscenter. Vi kører ikke med den her model, hvor du bare kan klikke på et link, og så bare sign up, og så finde selv ud af resten. Alle mennesker, der starter med at træne hos os, de starter med en introsamtale med mig. Og det kan se ud på lidt forskellige måder, alt afhængig af, hvad behovet og udgangspunktet er. Men som standard, så er det et fysisk fremmøde i centret, og det gør vi simpelthen bare for at finde ud af, om først og fremmest kan vi overhovedet hjælpe de her mennesker. Er vi de rigtige til at hjælpe dem? Så jeg har meget sådan et hjælp først mindset omkring træningen, og det kræver bare, at vi ved noget om de mennesker, som gerne vil træne hos os. Hvad er det for nogle problemer, vi kan hjælpe dem med at løse? Og har vi så de rette kompetencer in-house til rent faktisk at gøre det? Fordi jeg vil hellere, at vi finder ud af, at vi faktisk ikke er de rigtige, og vi så måske kan pege dem i den rigtige retning, sådan at de kan få den hjælp, de har brug for. Og jeg så derfor kan sælge dem ud af døren, og egentlig have hjulpet dem alligevel, selvom det måske nogle gange virker til at være en lidt dårlig forretningsledelse, så er det for mig bare det rigtige. Ja, så det handler meget om forståelse, og forstå individet, og så sige, jamen, hvad skal der faktisk til, for at vi kan hjælpe de her folk? Og så giver vi dem jo forskellige muligheder, og så kan de sige ja tak eller nej tak. Det er ikke overtræk det. Skal vi så prøve at tage hul på, skal vi kalde det myter, eller rygter, eller ting omkring træning? Let's do it. Skal vi starte med at sige, hvad er træning? Hvornår træner man? Hvornår træner man? Det er et del med et godt spørgsmål. Jeg
træning kan jo være fysisk, det kan være mentalt. Træning kan også nogle gange være ikke at gøre noget fysisk. Altså det er lige et spørgsmål om udgangspunktet og behovet og målet, vil jeg sige. Ja. For mig er træning, så er det et aktivt valg om at gøre eller ikke gøre noget. Jeg tror, det er det, jeg vil prøve at kode det ned til. Så det kan være både fysisk og ikke fysisk, for den tids skyld. Ja. Okay, fedt. Hvad så med motivation? Hvordan har du nogle fif til det? Ja, det har jeg. Ja. Første, jeg vil sige med motivation, er, at det gør livet meget, meget nemmere. Altså motivation, når den er til stede, så er det meget nemt at gøre de rigtige ting. Og derfor så er motivation for mange mennesker også enormt vigtigt. Den anden side af det er også at forholde sig til det faktum, at motivation er en følelse. Og følelser, dem er vi ikke altid sådan 100% i kontrol over. Så hvis man binder hele sin aktive livsstil op omkring motivation og følelser, jamen, så vil man nok også opleve, at der vil være meget svingende tilstedeværelse altså af motivation, og derfor også svingende input, og derfor også mangelfulde resultater for ret mange mennesker. Og en af de ting, jeg har fundet ud af igennem nu har jeg coachet i næsten 12 år i forskellige kontekster, er, at resultater er med til at skabe motivation før alt. Men hvis ikke jeg er consistent med det, jeg foretager mig, så kan jeg ikke få resultater, og så falder motivationen. Så det er sådan to sider af den samme mønt på en eller anden måde. Og man kan sagtens gøre ting, selvom man ikke har lyst. Man kan også sagtens gøre ting, selvom man ikke er motiveret for at gøre det. Hvis man har motivation nok for ligesom formålet, og har en meget klar horisont, og man har defineret, hvad det er, man gerne vil have ud af det, man gør eller ikke gør, så er det også nemmere at tage de rigtige valg, når man ikke har lyst, og når man ikke er motiveret for det. Så det er i hvert fald det, jeg vil sige med det. Det gør det noget nemmere at gøre det, hvis det er der. Ja, hvad så, hvor meget skal man træne, før man træner nok? Eller hvor meget skal man træne? Vi kan jo dele den op. Hvis man nu træner for sundhed. Ja. Og ellers, hvis man træner for at opbygge, eller hvis man træner for at tabe sig. Ja. Altså. Jeg vil ønske, at jeg kunne nævne de sådan helt specifikke studiereferencer, jeg sådan refererer til lige nu, men der skal virkelig lidt træning, fysisk træning til for at skabe målbar udvikling. Især hvis man tænker i rammen af generel sundhed, så skal der virkelig næsten ingenting til. Man kan gøre ret meget med en halv times effektiv træning om ugen, og det behøver ikke engang at være i direkte sammenhæng. Altså det kan være i løbet af en uge, man får akkumuleret 30 minutters træning. Det kan man faktisk højne ens generelle sundhed med. Okay. Så det kommer meget an på udgangspunktet, og hvad man definerer som værende sundhed. Ja. For mig er sundhed, det er sådan målbare ting. Mit blodtryk, min hvilepuls, min fedtprocent. Alle andre ting, vi sådan kan putte på det, er forskellige biomarkører, der siger noget om kroppens helbredstilstand. Og hvis det er målet at forbedre de ting, så skal der næsten ingenting til. Okay. Ja. Er det så kun for unge mennesker at træne over i verden? Nej, bestemt ikke. Der er de største segment for os lige nu, det er faktisk en aldersgruppe fra 30 til 39, og så fra 40 til 49. Det er de to største og næsten lige store segmenter. Og så har vi to næsten tilsvarende store, eller to segmenter, som er lige store, er så fra de 20 til 29, og så er der så igen fra de, hvad bliver det? Så fra 50 til 59. Ja, så de segmenter, de er cirka lige store, men størstedelen er sådan helt almindelige voksne mennesker, altså lidt af os, der sidder her nu. Ikke? Okay. Så det vil sige folk, som har fuldtidsarbejde, jobs, firmaer, hund, hus, have, bil, børn, der skal passes og sådan noget der, så det er meget almindelige mennesker, vil jeg sige. Der var en anden stor faktor i det her også. Det er kost. Og det kunne jeg godt tænke mig at høre dine tanker omkring. Men inden vi gør det, så synes jeg lige, vi skal vende tilbage til det med alkoholen. Ja. Fordi Jimmy og jeg ved jo, at du har lagt alkoholen på hylden. Og inden du får lov at uddybe det, skulle måske lige sige, at vores lille huspodcast her, Del 2 Øl, har jo egentlig ikke været planlagt, at den skulle handle om øl. Nej. Men det var ligesom vores idé omkring et godt navn med, at der mødes man lige og taler lidt sammen og deler en øl. Det var hele konceptet omkring navnet til podcasten. Det var jo lidt det der slogan. Ja. Ham gad jeg sgu godt dele en øl med. Ja. Og så sidde og få en god samtale. Ja. Og det er jo lidt sjovt, for det er jo sådan en rigtig dansker mentalitet. Det er det jo. Og hygge os hen over alkoholen, ikke? Ja. Men den har du valgt at sige nej tak til. Ja, i hvert fald for nu. Altså, der er jo, alting er jo foranderligt, ikke også? Og så jeg vil sige, jeg er i hvert fald et sted lige nu, hvor alkohol ikke er en del af mig på nogen måde. Det har det været, og har også været rigtig meget, vil jeg sige. Klassisk dansk ungdom for mit vedkommende, så det er ikke fordi, at jeg er sådan en kæmpe helgen, hvad det angår overhovedet. Det er bare, på nuværende tidspunkt, så er det ikke en del af mit liv. Nej, for jeg ved også, at du har jo været med til vinaften, da det hele startede op. Og det er jo alligevel 2 år siden, 2,5 år siden. Men der valgte du at sige efter den periode. Hvorfor? Jamen for mig, så lige nu, så jeg er jo selvstændig, og man kan sige, at jeg har brugt rigtig meget tid på coaching og personlig træning, og jeg er et sted lige nu, hvor
i løbet af det sidste år gået rigtig meget fra at være træner til at være forretningsejer, og det er bare et kæmpe skift. Altså, så jeg har været et sted, hvor jeg virkelig har brug for mental klarhed, og at jeg ikke skulle spilde unødvendig tid på ikke at få det ud af den lille bitte smule træning, jeg nu selv har lavet de sidste 1,5-2 år. Det har måske været 1-2 træningspas om ugen maksimalt, det er blevet til, og derfor var det bare vigtigt for mig at sige, jamen, hvordan kan jeg maksimere de vilkår bedst muligt, og det er blandt andet ved at sortere sådan noget som alkohol ud, sådan, så det ikke har en negativ indflydelse på den effekt, jeg nu kan skabe med de rammer, jeg har lige nu. Så det er en af de ting, der har været en del af den overvejelse. Kan du nørde lidt for os alkohol? Hvad gør det ved kroppen? Jamen, først og fremmest så er alkohol jo et giftstof, kan man sige, for kroppen i hvert fald. Det er sådan, den ser på det. Og det første, der sker, når vi indtager alkohol, det er, at kroppen den allokerer ligesom alle sine ressourcer til at få afgiftet kroppen. Og det er også derfor, at i rammen af sådan noget som et vægttab og generelt sådan metabol sundhed, altså vores forbrænding, jamen så er alkohol ikke særlig hensigtsmæssigt. Fordi det får ligesom sat en del af de andre processer i kroppen på pause, indtil den her afgiftning, den har fundet sted. Og det vil også sige, at hvis man indtager alkohol ret jævnligt, hvis noget som vægttab er en del af ens målsætning, jamen så er det sandsynligt, at det er en ret stor faktor i forhold til at påvirke det i en negativ retning, og få tingene til at gå markant langsommere, også selvom vi snakker om få genstande om ugen. Så det er i hvert fald en af tingene. Så er der sådan en generel hormonel sundhed for os mænd, jamen så er det i hvert fald ikke en positiv effekt på sådan noget som testosteron, og det vil sige vores styrke, vores evne til at komme os over vores træning, muskelmasse, de her ting her, det vil blive påvirket i en negativ retning. Vi kan også begynde at tage hul på sådan noget som sexlyst, sexdrive og sådan noget der, når vi snakker testosteron. Og for mange mænd, så er det en ret stor faktor, når vi snakker generelt velvære. Og det er bare noget, jeg er begyndt at prioritere ret højt, især i løbet af de sidste par år, hvor der bare virkelig har været mega run på, og se, hvordan kan jeg have det bedst muligt i den her setting, hvor ting bare godt kan være lidt spicy en gang imellem. Så simpelthen for at kunne præstere i hverdagen, har du valgt at lægge alkohol på hylden. 100%. Det er ikke fordi, du vil træne op til noget, det er ikke fordi, du kører på nogle tal, det er simpelthen for at kunne holde fokus. Ja, det er for at sove bedre, det er for at få mest muligt ud af den lille smule tid, jeg nu bruger på min egen træning, have mere mental klarhed og tage nogle bedre beslutninger generelt set. Okay. Og gør det nemmere for mig selv. Ja. Men jeg tror egentlig, det er en ting, vi kommer til at se mere og mere af, at alkohol bliver fravalgt. Jeg synes, jeg kender flere, der har gjort det. Så, Jamen, der har også været lidt trend i det, især for unge mennesker de sidste par år med det her dry January, og altså få lagt det fuldstændig på hylden for at fokusere mere på sig selv. Altså, der er jo meget med selvudvikling ved nærmest alle mennesker i dag. Altså, man tager jo sig selv mere seriøst, og det handler om at have det så godt som overhovedet muligt på alle punkter. Man kan da godt se, alkohol er jo altså et giftstof, som du selv siger. Altså, det kan jo ødelægge mange ting, men især det der med forbrændinger, det er jo ret vigtigt for folk, som måske går og tænker, nu skal det være et vægttabsforløb. Ja. Jamen, hvor meget ødelægger en øl? Altså, det er jo ret vigtig viden. Bestemt. Og der kan man sige, jeg tror, vi er et sted lige nu, sådan, hvor man kigger rigtig meget på sådan noget som kalorier. Altså, hvor der er meget fokus på kalorier ind og kalorier ud, og der er rigtig mange trænere rundt omkring, der prædiker det her med, at jamen, du kan gøre plads til en masse ting i din hverdag, og der kan jeg mærke, at jeg personligt er jeg bare lidt et sted i min coaching-rejse, hvor jeg egentlig godt ser for mig at udfordre det en lille smule, og ligesom være sådan, jamen, objektivt set, så er der bare nogle ting, som er gode for os, og der er objektivt set nogle ting, som ikke er gode for os. Og det bliver vi nødt til at forholde os til i en eller anden forstand. Så når man som træner prøver sådan at sælge en ydelse eller sælge en service, hvor man prøver på at gøre plads til nogle ting, som på en eller anden måde er lidt en del af det problem, man prøver på at løse. Personligt så synes jeg, det er en måske lidt uetisk måde at drive sin forretning på, altså hvis jeg skal være sådan helt ærlig. Og det er derfor, jeg har valgt at tage sådan lidt afstand fra det. Ikke fordi man ikke sagtens kan drikke alkohol, og også gøre det jævnligt, og så stadigvæk opnå sine fitnessrelaterede mål. Jeg kan bare godt lide at gøre det på en måde, hvor folk gør det på et oplyst grundlag. Så man ligesom tager et aktivt tilvalg eller et aktivt fravalg, fordi man selv har gjort sådan en overvejelse om man synes, det giver mening. Og det kan jeg bare bedre lide. Fordi så kan jeg gå hjem med min samvittighed behold, og folk kan tage oplyste valg. Ja. Jamen så synes jeg, vi skal prøve. Det er sjovt, når vi lige nørder lidt. Kan vi så ikke nørde lidt videre? Hvis det nu er, nu siger du i vægttab, der betyder alkohol noget. Hvad vil du så tilskynde folk til at spise? Vil du sige direkte, du skal spise? Eller hvad vil du? Ja, det jeg godt kan lide at gøre, når jeg siger, hvad folk skal spise, det er at vide, hvad de gør i forvejen. Og det er også her introsamtalerne og målsætningssamtalerne har vi ikke snakket så meget om, men det er en forlængelse af den her introsamtale, man har, at man har noget opfølgning med enten mig eller med Jonas, som arbejder hos os fuldtid, hvor vi ligesom følger op på, hvordan går tingene. Og der kan vi prøve at få dannet os et billede over, hvordan er vores generelle
adfærd lige nu, også når vi kigger på de 23 andre timer i døgnet i forhold til træningen. Så inden jeg begynder at fortælle folk, hvad det er, de skal spise, så vil jeg gerne have et overblik over, hvad det egentlig, de spiser på nuværende tidspunkt. Fordi der vil altid være nogle ting, som er den lavest hængende frugt, og det vil være meget forskelligt fra person til person, men det er der, vi altid bør starte. Og for langt de fleste mennesker i dag, så er der utrolig mange ting, der fra sådan et ernæringsperspektiv vil blive løst, hvis de bare spiste mere ordentligt. Og med det der mener jeg sådan nogle, altså æg, kød, grøntsager, Whole foods. Frugter. Du ved, whole foods. Fordi det er meget sværere at overkonsumere kalorier i whole foods, end det vil være i sådan processed food. Ikke fordi der sådan er et eller andet magisk, ekstraordinært usundt i processed food, men de er typisk bare ret kalorietunge, og derfor skal der ikke en ret stor mængde til, før man kommer til sådan at overkonsumere ting fra sådan et rent skær energimæssigt perspektiv. Jeg kommer ikke til at sidde og sige, at man ikke skal spise seed oils og tage på mærken en gang, men det gør jeg også selv. Det er slet ikke det. Men det gør bare tingene noget nemmere, især i rammen af et vægttab, hvis man bare spiser mere ordentligt. Man har det også mere nice. Ja. Men det vil nærmest også den trend, jeg synes, jeg har lagt mærke til, der er med carnivore, altså som jo virkelig sætter fokus på, det er jo den ekstreme version. Ja. Hvad er det? Keto plus nærmest. Ja, sådan, det kan man sige, ja. Ja, altså hvor det jo kun handler om proteiner og masser af fedt. Ja. Altså så det er så meget økologisk kød som overhovedet muligt, græsfodret smør, og, altså alt inden for den genre. Græsfodret smør? Ja, altså køer som... fodrer smøret. Ja, det synes jeg også, det lød sådan. Ja, altså smør fra køer, som kun har fået. Ja, altså det skal være sådan økologisk. Det er sådan meget det der. Skal nok være ordentligt. Ja. Nu kunne jeg sige nogle ting i et podcast, ikke? Det er jo det. Og jeg vil sige, det generelt set, hvis man kigger på hele fitnessindustrien, så er det er jo ret nemt at sælge ekstremer på en eller anden måde, ikke også? Fordi nu får jeg den her metode, som giver mig nogle helt klare retningslinjer for, hvad jeg må og hvad jeg ikke må. Så det er meget nemt at leve ind i den her kasse her. I hvert fald midlertidigt for de fleste mennesker, ikke? Så carnivore-diæten er jo et eksempel på en diæter, som er blevet meget populær, og som nogle mennesker har fået gode vægttabsrelaterede resultater med. Og det er jo typisk fordi, at hvis man nu kigger på carnivore-diæten, jamen så vil det være protein og fedt, fordi det er kun animalske fødevarer, eller animalske biprodukter i hvert fald, vi lever af, og det vil typisk være fedt og protein. Så den her overkonsumering af kulhydrattunge fødevarer, lad os sige sådan noget som pomfritter, slik, is, chokolade, kage, brød, alle de her helt klassiske fødevarer, som folk som regel har tendenser til at overspise i, jamen de bliver bare taget fuldstændig ud af ligningen. Og det gør noget ved vores samlede kalorieindtag, og så kommer vi typisk til at tabe os. Dermed ikke sagt, at der ikke er folk, der ikke kan tage på carnivore, fordi nu nævner du lige selv sådan noget som smør. Utroligt kalorietung fødevarer, så man skal ikke spise ret meget smør, før det begynder sådan at stikke af for en. Men det er også de færreste mennesker, der kan spise ret meget smør, hvis det er det eneste, man spiser, ikke? Altså, men det kommer typisk sammen med brødet, ikke? Jo. Præcis, og det er der, det stikker ordentligt af, ikke? Yes. Men det er jo netop de der ekstremer i carnivore, altså folk, der jo simpelthen tager en blok smør og sidder og spiser det for at få fedtet derfra. Altså det er jo, netop som du siger, det er jo ekstremerne på det her. Yes. Men jeg tror, du har ret i det der med, når folk gør det, så netop fjerner fokus fra alt andet, jamen så bliver det lidt vidundermiddelt, og så som du selv siger, så kommer motivationen, fordi der kommer nogle resultater. Så er det nærmest som om, at folk jo lidt bliver gift med det her. Præcis. Fordi det er sådan, jamen det fungerede. Yes. Altså så lad os blive ved med at køre på den, ikke? Yes. Og det er jo fint. Jeg har det sådan, at hvis der er en metode, der lige nu kan hjælpe mig med at komme ud af en uhensigtsmæssig adfærd, og hjælpe mig i rammen af en objektivt set bedre adfærd, så er det fint at bruge et bestemt middel nu og her. Men på et eller andet tidspunkt, så bliver man også nødt til at forholde sig til, jamen er det her sustainable? Er det en måde, jeg ser mig selv leve på resten af mit liv? Og der er min umiddelbare holdning bare, at den metode, jeg bruger lige nu, hvis ikke jeg kan se mig selv gøre det for evigt, så er der ingen grund til, at det er metoden, jeg bruger lige nu heller. Fordi på et eller andet tidspunkt, så bliver jeg nødt til at lære at træde ud af den rolle. Carnivore-diæten som et eksempel, der vil man typisk også se nogle andre følgevirkninger, som forhøjet kolesterol, dermed også forhøjet blodtryk og en masse andre knap så hensigtsmæssige side effects af sådan noget som en carnivore-diæt, fordi den bygger meget på meget fedt. Så, Ja, så er der vidundermiddel protein. Ja. Din holdning til protein, hvad, der er jo altid snak om, man skal have mere protein. Ja. Mindre kulhydrater, mere protein. Generelt set, så kan man også kigge på Danmarks befolkning og sige, den generelle del af befolkningen, nu er vi et sted, hvor den største del af befolkningen faktisk er overvægtig. Så man kan godt tillade sig at generalisere sig og sige, at den generelle danske borger burde få mere protein og færre kulhydrater. Det vil objektivt set gøre det sundere. Men igen, det kommer altid an på individet, fordi der er nogle mennesker, der ikke har brug for mere protein, og der er også nogle mennesker, der ikke har brug for at spise færre kulhydrater.
Omvendt vil der måske være nogen, hvor det vil være en fin idé faktisk at spise mere kulhydrat og mindre protein. Det kommer altid an på konteksten. Ja. Der er ikke one fits all. Nej, man kan sige, der er jo nogle basale fysiologiske principper i spil, som er gældende for næsten alle mennesker, medmindre man har nogle sygdomme, der gør, at ens krop fungerer på en anden måde. Diabetikere, bare som et eksempel. Og det er selvfølgelig klart, at så skal man tage højde for sådan nogle ting. Og det er også derfor, det er vigtigt at have snakken med individet, fordi lad os nu sige, at vi tog et medlem ind i vores center, hvor vi ikke vidste, at det her det var en ting. Jamen så risikerer vi rent faktisk at vejlede dem i noget, som er potentielt livsfarligt. Og det er også derfor, det er sindssygt vigtigt at have et godt overblik over, hvad er det egentlig folk, de kommer med. Så ellers så ved vi ikke, hvordan vi kan hjælpe dem. Ja, hvis vi så skal prøve at gå videre til noget andet, stadigvæk relateret til det her. Hvad kunne så være, lad os sige, jeg starter i centret, jeg kommer godt i gang, jeg siger til mig selv, ingen Mac'en, ingen alkohol, spiser grøntsager og kød. Det kører bare stramt fra dag 1, passer min træning, pludselig crasher det hele. Ja. Hvad kunne være en fejl? Typisk så den adfærd, vi har lige nu, altså at vores krop er, som den er lige nu, det er et symptom på en adfærd, vi har haft igennem mange år. Så det her med at gå ind til noget, som er så omfattende, som en livsstilsomlægning jo er, især i forhold til, hvis man gerne vil tabe så meget, bare som et eksempel, jamen typisk så starter folk jo med at sige, jamen jeg vil gerne tabe det hele i morgen, hvis jeg kunne. Ikke? Så typisk så indebærer det jo, at jeg laver fuldstændig om på nat og dag i forhold til min nuværende adfærd, i forhold til, hvordan jeg både spiser, sover, mit fysiske aktivitetsniveau, og måske en masse andre meget, meget sådan fast indprintede vaner, prøver at ændre alle sammen på én gang. Og det betyder også, at man har rigtig mange bolde i luften hele tiden i starten, og det kan være enormt svært at navigere i. Og typisk så er det meget svært at fastholde, især hvis man ikke får de resultater, man føler, man fortjener for det arbejde, man putter i det. Så kan man være ret hurtig til at sige, jamen, jeg gør alt det fra mit eget perspektiv, fra min egen overbevisning, så gør jeg alt det rigtige, men jeg får ikke det ud af det, jeg føler, jeg burde, eller jeg fortjener, så nu stopper jeg bare helt. Og det er sådan typisk det, jeg sådan ser. Eller hvis folk føler, at de ikke kan holde det momentum, jamen så i stedet for at trappe ned, eller prøve at gøre noget anderledes, så bliver resultatet typisk, at folk de bare helt stopper. Og det vil være sådan klassikeren. Det, du beskriver der, det er jo sådan en textbook opstart. Nu har jeg besluttet mig for, at det skal ske, og det skal ellers ske i morgen, det hele. Og jeg ved, at det kommer til at indebære træning, kostomlægning, søvn, alle de her ting her. Og nogle af dem er måske realistiske, og andre er måske, fordi jeg har hund og hus og have og børn og madpakker og et firma, der skal passes, så er det måske faktisk i virkeligheden ikke noget, der kan lade sig gøre i mit liv. Men, ja. Hvad nu har jeg givet dig et eksempel på. Det var jo fiktivt, kan jeg lige sige. Det er et tænkt scenarie. Meget fiktivt. Det er noget, vi lige har siddet og opdigtet. Vi har aldrig mødt det før. Jeg har heller aldrig set det. Altså, jeg synes jo egentlig, man godt kan smide den over på nogle af de her samtaler, du har med folk, og også noget af det, du lægger ud med, hvor meget man taber sig. Altså, og hvad der er et sundt vægttab. Fordi folk, som du selv siger, vil jo gerne have resultatet i morgen. Så skal vi gerne have smidt de 30 kilo, som vi har taget på hen over de sidste 5 år. Yes. Men hvor du rent faktisk viser det her med en pakke smør. Ja. Det er jo egentlig ret godt visuelt at sige, okay, jamen, hvor meget fylder det rent faktisk? Kan du ikke prøve lige at tage os igennem, hvad det er, du guider om? Vi har snakket meget om smør i dag. Ja. Men det er fedt. Jeg har nogle gange nogle samtaler med folk, og nu tager jeg bare hul nogle gange. Jeg har altid samtaler med folk. Jeg laver faktisk ikke andet, end at snakke med folk, også lige nu. Men det, som jeg godt kan lide at høre fra folk, det er sådan en forventningsafstemt. At sige, jamen, hvis vi igen tager udgangspunkt i, at vægttab, det er målet. Hvad er individets opfattelse af, hvad et succesfuldt vægttab er? For nogle gange så kommer jeg ind og snakker med folk, så hvor det viser sig, at de har en forestilling om, at et succesfuldt vægttab, det indebærer, at jeg smider 2-3 kilo i ugen. Og objektivt set, så er det rigtig, rigtig meget. Og fra sådan et ren og skær matematisk perspektiv, hvis man skulle sige, at jeg skulle smide 2 eller 3 kilo fedt på en uge, det er nærmest i praksis umuligt at være et tilstrækkeligt stort kalorieunderskud, hvis jeg overhovedet skal spise noget. Det vil for de fleste mennesker betyde, at de skulle helt stoppe med at spise noget som helst, der indeholder nogen former for energi, og så skulle de om deres aktivitetsniveau op med 8 timer ekstra intens aktivitet om dagen. Så derfor med andre ord, i praksis fuldstændig umuligt. Og derfor så er det bare sindssygt vigtigt, at vi lige får afstemt, hvad er faktisk realistisk, og hvad er faktisk et godt vægttab per uge. Og når jeg så siger til folk, at som udgangspunkt, så prøver vi at sigte efter noget, der er sådan omkring 500 gram i ugen. Det er sådan en god baseline, alt afhængig af udgangspunktet igen. Hvis nu man har
en krop, der vejer 200 kilo, og man er lige så lav som mig, jamen så er det ret sandsynligt, at man kan tabe sig hurtigere, og det også vil være rigtig godt for ens objektive sundhed. Men hvis nu ikke det er tilfældet, så kan det godt være, at det giver mening at være sigtet efter de her 300-500 gram i ugen. Og det synes folk jo som regel er utrolig lidt, hvis det kommer i en kontekst, hvor man havde forestillet sig, at 2-3 kilo på en uge, at det var det, jeg skulle. Så der kan jeg godt lide at bruge den her sådan smør-analogi, hvor jeg ligesom siger, okay, den her klassiske pakke smør, 200 grams bagesmør, der ikke. Hvis vi jo forestillede os, at vi konsekvent i løbet af et helt år bare fjernede en af dem fra vores krop om ugen, altså 200 gram. Hvis vi stakkede sådan 52 af dem op på bordet lige nu, hvor meget det ville fylde. Altså, det er ikke alle mennesker, der overhovedet vil have så meget fedt på deres krop og smide. Altså, så det er bare, det putter tingene i et andet perspektiv lige pludselig. Og det bliver lige pludselig meget mere spiseligt. Og det gør så også, at de der udsving, vi vil opleve med vægten, hvis det er det, jeg sigter efter, de vil lige pludselig ikke være lige så store. Og det vil ikke koste det samme på vores motivation. Heller. Og så er vi tilbage ved, at hvis jeg er motiveret for at gøre ting, så bliver det bare nemmere. Ja. Ja, men det er jo gode råd, det hele. Ja. Jeg har hørt den om smør, den er god. Smør. Nej, så skal vi... du er jo ret aktiv på de sociale medier. Jeg prøver på det i hvert fald. Ja. Og du kommer blandt andet med Svær at sluge, Helle. Ja. Det er sådan et tema, du har. Det tænkte jeg, vi skulle lige berøre lidt kort. Det kan jo godt, og det er jo nok meningen med det, være en lille smule provokerende for ligesom at gøre opmærksom på det. Yes. Nu ved jeg ikke, om du... Har du nogen, du lige vil kunne fremhæve? Måske nogle af dem, du har haft mest aktivitet på, eller måske nogle af dem, der er nemmest lige at hive op af skuffen? Må jeg kigge? Det må du gerne. Fedt, så kigger jeg lige. Ja. Hvad for en synes jeg er god? Ja, vi kan nok nå et par stykker. Vi kan sagtens nå mange. En af dem, jeg har fået mest aktivitet på, det er sådan, der skriver jeg, at altså, hvis du har brug for at drikke alkohol for at håndtere dit mentale stadie, så har du enormt selvforstærkende og selvdestruktivt problem. Ja. Og jeg tror, jeg møder ret meget det her med, at hvis vi snakker ind i sådan som alkohol og andre sådan typisk dansk kulturelt prægede ting, hvor alkohol bare er en stor del, så er der ret mange, der siger til mig, at jamen, jeg slapper lige af, når jeg drikker en øl, eller jeg har mulighed for ligesom at komme ud af, hvad end jeg har brug for sådan at flygte fra. Så det bliver sådan lidt en virkelighedsfrugt på en eller anden måde, hvor jeg bruger alkohol som en middel til det. Og man kan sige, det skaber jo nogle andre problemer, fordi det skaber ligesom sådan et vakuum, hvor jeg lige er til stede i en semi-alkoholpåvirket stadie, der gør, at jeg lige kommer ud af, hvad end der sådan tynger mig lige nu, i stedet for at forholde mig til det, og prøve rent faktisk aktivt at enten forbedre den situation eller den tilstand, eller rent faktisk bare lære mig selv at finde glæde og afslapning i nogle andre bedre ting, kan man sige, som ikke har den samme skadelige effekt på både min krop og egentlig også mit mentale stadie i sidste ende, fordi jeg bare skubber problemet foran mig. Og det er jo sådan nogle ting, der er i sådan klassisk dansk alkoholkultur, hvor nogle mennesker godt kan være sådan lidt, okay, jamen, hvordan skal jeg så overhovedet slappe af eller nyde mit liv? Men det er jo noget, vi har lært. Det er noget, vi har lært os selv. Ja. Så hele konceptet med en svær pille at sluge, er det lavet for at provokere folk og sådan måske lige få prikket til dem og sige, man ved det jo godt selv. Ja, bestemt. Oftest, folk ved godt. Ja, altså yes. det er jo oftest, når folk er for tykke, så kender de jo godt til problemet og prøver måske på at være lidt uvidende omkring det. Ja. Er det for at gå ind og lige prikke til at sige, hey, du ved godt, hvad der er galt? For mig handler det om ansvar. Og som du selv siger her, de fleste mennesker, de ved det godt. Man behøver ikke at være ekspert på træning eller på ernæring for at tage nogle hensigtsmæssige valg. Langt de fleste mennesker, jamen hvis der kommer nogen og spørger mig, jamen Jeppe, hvordan skal jeg tabe mig? Og jeg bare siger, hvad tror du skal? De fleste svarer er rimelig gode, ikke? Altså sådan, det er sjældent, jeg hører nogen være fuldstændig ud af skide. Jeg har aldrig hørt nogen sige, jeg skal nok drikke flere øl og spise mere slik. Det har jeg aldrig hørt. Altså, jeg fik en god ind ved min læge. Jeg kunne bare vælge at blive 2,20 meter høj. Så passer mit BMI. Så passer BMI. Yes, klassiker. Det er en banger. Ja. Sagt i sjov. Ja. Der er ikke noget her. Ingen anklage. Det er fint nok. Men sådan, altså. Jo. Men det var meget godt. Det er nok pointe, ikke? Altså, det kan man også. Ja. Hvis du finder ud af, hvordan man gør, så må du gerne lige sige til. Ja, det kan et eller andet. Del ud. Ja, det er flere, der gerne vil have et par ekstra centimeter. Der er ikke nogen, der kan se, at vi kun er 1,73 også, der sidder her lige nu. Vi er faktisk ret lave i forhold til. Yes.
Det er derfor, de ser så høje ud, de her booms. Jamen, jeg tror faktisk, vi har været ret godt omkring. Du er jo en meget veltalende mand. Det er super spændende. Så når vi nørder lidt detaljer omkring det. Har vi nogle afsluttende kommentarer, vi skal bruge? Jeg har i hvert fald lige nogle spørgsmål, som jeg skal have. Nu bliver det meget intenst. Hyrox. Ja. Er det hype, eller er det... Hvordan ser du Hyrox? Er det sådan... Lidt ligesom CrossFit var for 10 år siden. Vi har endda haft snakken, også to privat, hvor jeg havde jo et billede af, at det var store trænede mænd, der kastede med dæk og slog med store hammer. At det var det, CrossFit var. Ja. Hvordan ser du det? Hvordan jeg ser Hyrox? Yes. Hyrox ser jeg som det nye, friske pust til at udfordre CrossFit. I min optik så er CrossFit bevæget sig i en retning på grund af det competitive aspekt, hvor de faktisk bevæger sig væk fra hele mentaliteten omkring, at CrossFit er fitness for alle, til at blive noget, som bygger på underholdning, fordi det er en spectatorsport, ligesom så mange andre ting, og det er også okay. Men hvis man prøver at blive ved med at innovere på det, jamen så distancerer man sig også bare fra den almindelige borger mere og mere og mere, fordi det bliver mere og mere ekstremt, det man skulle kunne for at kunne være competitive crossfitter. Og uanset hvilket niveau man er på, jamen, så er det lidt dem, man kigger på og siger, jamen, jeg kan stadigvæk ikke lave double crossovers og bar muscle ups og gå 37 meter på hænder op ad en rampe og ned ad en trappe, bogstaveligt talt. Det er ikke så opnåeligt for de fleste mennesker, og det er heller ikke super relevant i rammen af sådan noget som sundhed og alsidig fysisk form overhovedet faktisk i min optik. Og der synes jeg, at Hyrox de går i den totalt modsatte retning. Her snakker vi sådan helt basale fysiologiske egenskaber i form af et skub, et træk, løb, kaste, hoppe. Sådan nogle helt basale egenskaber, som man har arbejdet med i børnehaven og i folkeskolen, hvis man kan huske det, i hvert fald uden man nødvendigvis har vidst det. Så der synes jeg, det er en fed udfordring, der ligesom viser, at tingene behøver ikke at være komplekse for at være fede, også fra sådan et spectator-perspektiv. Og så er Hyrox jo bare exceptionelt gode til deres marketing. Altså, de er all over the place. Og de er virkelig gode til at gøre det til en community-sport, hvor alle er velkomne. Vi fejrer, at Bente på 67 er blevet færdig efter 2 timer og 48 minutter. Og vi fejrer også, at de professionelle, de nu nærmer sig noget, der lugter 50 minutter i deres doubles, eller hvad vi nærmer sådan tidsmæssigt, som jo er helt ekstremt hurtigt, hvis man ved, hvad en Hyrox det består af. Så jeg synes, det er en fed udfordring til CrossFit, som jeg håber, CrossFit de vil lære lidt af, og prøve at bringe sig selv lidt tilbage til sine rødder, så det bliver mere anvendeligt i praksis for de mennesker, der dyrker det, og synes, det er fedt. Og så er det bare mega nemt at gå til. Det er ikke teknisk krævende overhovedet. Så det er vitterligt en funktionel fitnesssport, hvor jeg sådan helt med hånden på hjertet kan sige, at her kan alle være med. Ikke også? Så det kan man bare ikke i competitive CrossFit på samme måde. Hvor Hyrox, det er mere sådan et spørgsmål om, hvor lang tid tager det, ender det med at tage, og CrossFit, der er det mere sådan, hvis enten kan du det, eller så kan du det bare ikke. Og det er sådan det. Og så derfor synes jeg, det er noget af det bedste, der er sket inden for funktionel fitness i lang tid. Og det gør også, at nogle af de her sådan lidt mere bodybuilder-drevede mennesker, de træder mere over i det funktionelle, får mere kredsløbstræning og sådan nogle ting, fordi de godt kan se, at community-aspektet, fede marketing, fede billeder til sine sociale medier, eller hvad end man nu er motiveret af, det er bare super opnåeligt for de fleste. Ikke? Så det er virkelig nice. Fedt. Ja. Meget fedt. Ja. Er der flere i skuffen, eller? Jeg har mange. Det er godt, du lige husker Hyrox, ja. Ja, jamen, jeg synes egentlig, det er også netop, fordi jeg synes, jeg ser det over det hele, Hyrox, og det er sådan, netop mange store inden for træning er begyndt at bevæge sig mere over i den, fordi det netop også handler om, jamen, du skal ikke nødvendigvis være den største der. Tværtimod, så handler det jo om at kunne bevæge sig ret hurtigt, men stadigvæk også kunne skubbe og trække og hoppe og løfte, som du selv siger. Så jeg synes, det er et spændende område. Mega. Afslutningsvis, så tror jeg egentlig, at jeg gerne vil høre de 3 tips, hvis du har det, til folk, der gerne vil i gang med enten at træne, eller generelt bare forbedre sin sundhed. Er der noget, hvor du sådan, vi kan vække dig klokken 3 om natten, og så vil du sige, det er de her 3 ting, der skal have fokus på som det allerførste? Ja. Start med fysisk aktivitet. Begynd at bevæge dig mere, og det kan se ud på alle tænkelige måder. Det kan være gåture, og det kan være at melde sig ind i et fitnesscenter. Det kan være at gå til en sport, man synes var fed, når man var barn. Det er næsten ligegyldigt, hvad det er. Bare start med fysisk aktivitet. Bevæg dig mere. Det vil være nummer 1. Og nummer 2, det er at forstå, at du tror, der skal meget mere til, end der skal.
der skal som regel virkelig lidt til at gøre en kæmpe forskel, hvis man kommer fra 0 især. Så jo ringere ens udgangspunkt er, jo mindre skal der til for at rent faktisk at ændre sit liv. Og det er meget mindre, end man tror. Og den sidste ting skal være at lade være med at overkomplicere tingene. Jeg kan godt lide det her sådan complexity as the enemy of execution, og jeg synes, det applejer rigtig godt til træning, fordi nu bruger vi selv et eksempel her for tidligere, hvor det her med, at jeg vil gerne ændre alt på én gang, og det bliver bare mega komplekst, og det bliver næsten umuligt at praktisere det. Og det betyder, at lige snart der er et delelement her, der ikke fungerer, så typisk sker der det, at folk bare stopper fuldstændig. Og ja, spørg om hjælp for filen. Altså, du behøver ikke at stå selv med det. Inkluder din nærmeste i, hvad du gerne vil, og sådan, det bliver bare meget nemmere. Meget, meget nemmere. Fedt. Det var 4 råd. Ja. Så den sidste var gratis. Den sidste var gratis. Ja, lige præcis. Men det er smukt. Det er jo noget, alle på et eller andet tidspunkt stiller bekendtskab med. Tak fordi du kom, Jeppe. Det var super fedt, og det kan sagtens være, at vi laver en 2'er på den her. Der er meget mere at snakke om. Der er meget. Og så vil jeg gerne sige til alle jer derude, vi kunne rigtig godt tænke os, at Great Podcast Studio blev brugt. Så har du en ven, veninde, en virksomhed, en strikkeklub, et eller andet, hvor I har noget passion, I gerne vil dele med andre, så gå ind på Great Podcast Studios hjemmeside og book en lektion herovre. Vi skal nok sætte jer godt i gang, vi skal nok hjælpe jer i gang, og vi skal også nok hjælpe jer, så I får et rigtig fedt produkt. Det betyder ikke, at dele 2 øl ikke fortsætter. Vi har mere derude, så følg med i næste uge igen, der kommer der endnu en episode. Tak for det.